Hej sammen, vi har fået en challenge med at drikke Faxe Kondi eller bunde, som man må ikke holde pauser. Det er bare bunde. Det er hurtigt. Nej, Andreas, det må man ikke. Og det ætser sådan rimelig, så Andreas han starter. 3. Gå lidt her tæt på. Nej, vi skal gøre det samtidig. Nej. 3, 2, 1 nu. Nej, Andreas, sådan. Det var det. Nu hold pause. Andreas, han nåede det her. Okay. Og lidt over, fordi han slider for det. Okay, det er mig. 3, 2, 1. Ja, jeg fikser det her. Hey, han trækker vejret. Men Marcel, Din du har trækket vejret i fucking. Det var sgu da godt. Nej, Du må ikke trække vejret. Okay, jeg vandt. Andreas kom på anden plads, og det gør jeg sagt, det kunne. Du får en min. Men nu er der også gratis udvand. Er det min? Nej, det er det min. Nej, det er min. Nej, det er min. Det er min. Hallo, Lukas, det er min. Det er min. Ja, det er min.